Hej alle sammen og velkommen tilbage til 4. Yay. Endelig skal vi spille igen. Simpelthen, nu er det åbenbart det tid, hvor vi faktisk totalt skal skyde nogen, har jeg lige fået at vide. Og prøv at se, hvor trekantet mit knæ er. Er jeg familie med Illuminati eller noget? Okay, jeg er så kommet. Jeg har også en machine gun nu. Yay! Jeg har stadig en Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one. Jeg ved ikke, om jeg skal herover. Find the gate control to open the gate. Der er åben her, måske. Nå, måske her. Jeg har set den der mærke før. Jeg tror, det her skal ind. Er det her, eller her? Den er blokket i hvert fald. Der. Yay. Yay, den åbner. Jeg kommer tilbage. Hvad sker der? Hvad er det? What? Nej, ikke Alma. Den lille bitch. Der står på kassetten, hun hedder Alma. 4 Alma står der. Okay. Okay, lad os begynde. Hey. Okay. Okay, Ron. Jeg ved ikke, hvad der står. Hey. Lad være med at gøre det der creepy lort. Jeg vil ikke hjælpe dig. Så er vi virkelig begyndt det her spil her. Jeg tænkte mig, hvorfor der er blod der? Og bare fordi der er noget, der dropper frem der. Ovenpå. Det eneste vej, jeg kan gå, tror jeg. Sådan her ser det ud, når jeg sigter. Sådan her det ser det ud, når jeg ikke sigter. Medkit! C. Hvorfor skulle du være på... Nej, Z. Hvorfor skulle du være på Z, så skal hele den bagved, og så... Okay. Jeg er rigtig god til at stå. Okay. Crouch. For this. Okay. Saving checkpoint. All elements be advised that Echo Zero isn't responding. Command, this is Echo 7. Should we investigate? Negative. I'll dispatch a search team. Let's go do din lille. Når du kommer, så er du død. Så nu er der en ting, jeg skal vise jer i det her spil, som der er det mest awesome nogensinde i det her spil her. Slow motion. Slow motion. Så et gammelt spil med så mega fede ting, man kan lave i det. Lad os gå videre. Det er nærmest godt nok mærkeligt. Var det meningen, det der skulle være et jumpscare? Skal jeg ind igennem her? Det er den eneste vej, jeg kan gå. I ved, hvad vi gør nu. Jeg brænder ikke der. Så har vi lige den her medkit, som jeg så. Det kan man kalde baby shot. Baby shot. Granater! G. Okay, det er helt normalt. Det kan jeg godt gøre.
I'm gonna deal with that. Deal with that. Oh! Fuck, man! Fucking bitch. Hvis jeg sidder i nederste inde i midten, der er det der slow-mo, så når jeg går ned, når jeg går i slow-mo. It was your face, yo bitch! Hvad? Jeg laver en teabag. Teabag. Jeg tror, jeg skal den af mig. Nå, det skal jeg ikke. What in the world? Oh, yeah. Nu er jeg virkelig pistoler. Nå, skal jeg hoppe herind? Den her, jeg kan tænde alle med her. Granat, pistol. Pistol. 50 skud. Hvad gør den? Jeg tager den derovre. Nå, så skal jeg måske... Så går den måske derovre, så skal jeg måske... hoppe over på den og gå over på den anden side. Og så ind i den der dør der. Som der lige kom nogen ud af! Okay, jeg er klar. Okay. Jeg kan se en pistol. Jeg kan se en ny gun. Og hold 3 guns. Yeah. Jeg tror, jeg må have en... Hvis jeg får et mere skud, så har jeg fuldt skud. Fedt nok. Det kommer. Jeg har måske noget klogt at kaste en granat dernede. Slow motion grenade throw. Det var måske den bedste idé. Kan jeg hoppe herover? Det kan jeg! Så er der flere skud. Giv mig de skud. Giv mig de skud. Hej! Lige hovedet, der står de her skud. Nå, hej! Jeg skal skyde på mig! Wow! Okay, lad os se. Vi skal herned. Saving tape point. Vi skal lige have noget liv. Se! Sæt! Se slow motion. Er det ikke ham der i første mission? Jen Kaus, tror jeg nu. Vi sagde noget med, at han var forsvundet. Kom tilbage, Jen Kauski. Hvor er du? Der. Jen Kauski! Jeg vil bare gerne redde dig. Åbenbart der redder dig, det der. Shit. Det er Alma, der gjorde det her. Det er sjovt, at vi er i den her cutscene der. Vent, de kan bevæge sig. Jeg laver bare sjov med andre skeletter. Er det bare dejligt. Lad os lige hurtigt gå herop. Fordi der er nemlig ikke nogen vej ud her. Så lad os prøve at se. Det er den eneste vej. Fucking Alma! Hvad, jeg kigger den vej. Måske skal jeg den vej. Jeg kan se en dør! Mod døren! Jeg skal ind i døren, tror jeg. Nej, fuck! Shit, man! Fucking hell! Døde jeg? Jeg tror, jeg døde. Nej, interval 3. Installation.
Nå, okay, så jeg klarede det åbenbart. Okay, men fint. Så siger vi bare, at jeg ender det her episode her. Tak for, at I så med. Hvis I kunne lide det, så giv videoen et like. Altså, hvis I kunne lide det. Men jeg laver en ny episode på lørdag. Og så kommer der noget Expendables på fredag. Ses.